helt alene på farmen for første gang. Nu er lillemor og børnene kørt mod Bangkok. Børnene skal i skole nu her i morgen, så nu er jeg simpelthen overladt. Helt alene på farmen her, sammen med svigerfar. Det er fandme spændende. Skal jeg være her på farmen helt alene i, ja, hvad bliver det, en uges tid eller sådan noget, 8 dage, 7-8 dage, før de kommer tilbage og henter mig, hvis de henter mig igen, det ved jeg ikke, eller om de bare efterlader mig her. Jeg er blevet efterladt med 100 kroner, 500 baht og to pakker toastbrød, så det er skide godt. Det bliver sgu sjovt. Det bliver spændende at prøve at være her helt alene på farmen. Det bliver sgu sjovt. Måske også lidt udfordrende. Nu må vi se. Jeg kan ikke rigtig snakke med nogen her. Så det bliver nok den største udfordring, men Ja, det skal da være at lære noget Thailand. Det er jo mærkeligt at være så langt væk for alting. Jeg er gået lidt ud på farmen, gået lidt rundt og kigge her lokalt, hvordan det ser ud. Og folk, de er jo meget flinke. Jeg kan jo godt genkende folk, som jeg har set komme på farmen, og man møder til fester og sådan noget. Så de snakker løs og inviterer ind på whisky og alt muligt, men jeg kan jo for fanden ikke snakke med dem. Så det er sgu meget sjovt. De er sgu flinke nok, det må man sige. Meget flinke her, men jeg kan også godt forstå, hvad de prøver at sige og sådan nogle ting der. Men jeg kan jo ikke svare dem, altså. Det er vildt svært. Hvad skider nu med det? Det er godt nok sjovt at være sådan helt selv. Utroligt stille. Ja, utroligt stille. Nok mest fordi mine børn ikke er lige umiddelbart. Men ja, må vi se. En uge 14 dage her. På det her kontor her. Med 500 baht. 100 kroner. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at overleve. Nu må vi se. Ah, må det her overleve. Masser af ting, vi kan finde. Ej, jeg er jo faktisk ikke helt alene. Jeg har også Gizmo. Og den ser ud som om, at den i hvert fald allerede føler sig 100% afslappet her. Så ja, det er sgu meget sjovt. Det er sgu ikke, tror jeg. Jeg skulle opleve. Det er altså meget fedt. Nu når man er blevet efterladt her af familien, helt alene på farmen stort set. Troede jeg rigtig, jeg skulle rende og slappe af i en uge 14 dage her og hygge mig. Uden børn og noget som helst, bare andre hygge mig her på farmen. Og så har lillemor lagt en to-do-liste til mig her. Tak for det, siger jeg bare. Så der skal vandes, og der skal fodres fisk, og der skal kræftes den din og den. Så det må vi så bare gøre. Vi har plantet alle de ting, som vi skal bruge her, så vi gerne skulle kunne blive afhængige af at gå på markederne og købe ting og sager. Planen er, at vi skal gro alt det, vi skal bruge til madlavningen, og vi skal bruge ris nede bagved, og vi skal det ene og det andet. Og for at vi kan styre det, så bliver vi nødt til at lægge noget tag på køkkenhaven her, sådan så at når det er regnsæson, at det hele ikke bare drukner i vand, men at vi selv kan styre det. Så det er det, vi er i gang med også her. Der er svigerfar derovre. Og nevø, der også er i gang. Ja, men det er sgu dejligt her. Dejlig temperatur. Nu er vi er faktisk først lige gået i gang nu her, efter at solen er ved at gå ned, ikke? Fordi ellers så er det simpelthen så ulideligt varmt, mand. Ikke til at arbejde i.
Nu er solen ved at gå ned, så nu er det en totalt dejlig temperatur. Det er skønt. Så er jeg blevet færdig med at vande. Og svigerfar, han har fået festen, så det er fedt, mand. Så kan vi begynde at lave noget aftensmad. Men prøv lige at tjekke det her, mand, hvor lækker det er. Nå, det var første dag alene på Thamladee farm her. Og ja, det er jo sgu gået meget fint. Jeg er ikke kommet ud i de helt store problemer, andet end aftensmaden, det gik i helvede til. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af at lave thai-mad, har jeg fundet ud af, så det skal jeg lige øve mig lidt i. Men bortset fra det, så er det jo gået rigtig godt i dag. Og her de næste 10 dage, eller noget af den dur, indtil jeg bliver afhentet igen her, der vil jeg prøve at lægge nogle videoer op fra farmen af, så I kan få et indblik i, hvordan det er at leve her på farmen. Så nu tror jeg simpelthen, at jeg vil smutte i seng. Nu er klokken jo også snart 7:30. Nej, 8:30 er det. Og sådan er det bare i Thailand. Man går bare tidligt i seng herude, fordi det er pisse mørkt, og der er ikke en skid at lave. Der er hverken internet eller tv eller noget som helst, man kan sidde og glo i. Ja, til gengæld så står vi også rigtig tidligere. Det er fedt nok. Så tak for i dag.